Jamen, sup everyones, Biller igen her, og i dag skal vi spille Slender, mig og Mads. Ude i den mørke skov. Hvor den lille trold på. Jeg styrer musen. Jeg styrer keyboardet med den her hånd. Oh my god, it's amazing what he can do. Jamen lad os da komme i gang. Jeg glæder mig. Ja. Det er fede fjort. Nej. Er der bare? Ja, godt. Ellers så kan vi fandme da ikke se noget, vel? Det er en fucking lille pige, der går i skov. Du kan ikke se en skid, når du slukker lommelygten. Du er så ondt, du er. Prøv stop. Ja. Skal lige se, hvor vi er henne af? Jamen, vi er i en skov, Mads. Vi skal derhen. Så går vi derhen. Kan man ikke løbe? Tryk shift med. Ja. Prøv ja, jeg vil gøre det. Nej, det gør det. Nej, det der skulle da være start. Så går du til venstre, til venstre. Venstre. Nej, fix. Men det er når jeg spurgte, så gør den det. Ja. Jeg kan fucking ikke gå væk derfra. We are trapped in the wood. Smut afsted, mand. Nej, lad være med at løbe. Vi gik vist ind i 3, tror jeg. Fuck er det? Det ved jeg sgu ikke. Jo. Ja, jeg tror sgu også. Et creepy træ. Nå, det er et stort træ, der plejer altid at være et eller andet. Det ved jeg godt. Og så skal vi over hente kort den der vej. Og så kommer Slenderkrejderne. Nå. Jamen, så må han jo køre med. Måske, jeg kan ikke huske, om der er et kort på der træ. Jeg har fandme langt til at spille. Hvis Slender han kommer efter mig, ikke? Så ringer jeg fandme til min far, så kan han tæske ham. Min far kan tæske skade. Ringer I til min par, eller nej, der, gå hen. Fuck, står der? Der står Leave me alone. Lad mig røre. Okay, så, gå! Jeg hader dig. Det gør jeg op. Jeg får sådan en myrkryb. Jeg skriger, når jeg ser, om de kan gøre noget, jeg. Nej, ikke skriger. Jo. Vi sidder sådan hjemme, ikke alene, men vores forældre sidder sådan helt ude i den anden ende af huset, vi er hjemme hos min papfar. Det er ret creepy. Stop. 23:48. Kig bag dig. Ej! Han er der ikke. Jeg hader det. Gå tilbage. Han står om bagved os, Ja. Nej. Jeg kan ikke lide det. Nej. Mimi der. Fuck, hvad er det? Det var ikke. Det flyver et træ eller sådan noget. Hvad er det? Vi kan desværre ikke sende det her, da det er strengt fortroligt, men vi kommer tilbage lige om lidt. Hej. Fuck, du er creepy. Stop. Skal vi lige tage skærmen? Jo, på lige her. Computeren, den er lige her. Jeg rører ved den lige nu. Gå derhen. Det er sådan et lille hus. Der, ikke se noget. Nej. Jo. Der er ikke der. Nej, jeg kan ikke have det. Hvad står der? Nej, jeg kan ikke. Vi skal lige se. No. Og så Slender. Brian! Løb! Tag en lille lort! Wow! Så tag en lommelygte. Jeg tager en stol lige foran. Kig bag os. Slå her. Shit, man. Hvad? Nej, lad være. Lad være, seriøst. Det er en lille pige, der er handicappet med den her lommelygte. Der, stop. Der. Nej. Her har vi noget. Det var der, hvor vi mødte ham sidst. Hej, Slender, mand. Fuck. Min hjerte dunker af helvede til. Lidt til.
Dun. Fuck. Nej, ja. Det er egentlig mærkeligt. Hvorfor er det så uhyggeligt, når det er så urealistisk, tænker jeg sådan lidt. Endelig, men det er fandme sjovt. Stop. Så kigger jeg kraftedeme væk. Skynd dig! Nej, vi skal også tage lommelygten, min spade. Tag lommelygten. Det var 3, Mads. Fuck. Ja. Det var alt for den her gang. Chok. Vi ses.